Hvis man skal have noget sådan mere holdbart og noget, man også tror på om 20 år, så er vi jo nødt til at gøre det mere bestandt. Og der vil vi jo så se på de personer, der deltager i forsøgene, og svaren til de personer vil vi jo finde kontrolpersoner andre steder i landet, et stort antal, så mange som muligt, og de personer, eller jeg vil måske snarere sige personnumre, fordi det er ikke nogen personer, vi vil genere, dem vil vi så følge igennem de næste år og se de ting, de konkrete ting, vi kan se. Indlæggelser, brug af sundhedssystemet, beskæftigelse, løn. I det hele taget se, kan vi se nogle synlige tegn på, at det går bedre for de folk, vi har haft igennem forsøget, end det går for sammenlignelige mennesker andre steder i landet.